Hej hej, det er Preben her. Jeg vil lige prøve at gennemgå i denne korte video her, hvordan min konto ser ud efter 5 måneder og 5 dage i Multibuy World. Så vi starter herovre. Her kan man se, hvor lang tid der er tilbage det at se reklamerne i. Altså 4 timer og 17 minutter. Men det er meget jeg har set, det kan vi se hernede. Den er 15 ud af 15 reklamer har jeg set. Og så er man aktiv. Hvis jeg ikke havde set dem, så er den været hvid, og så er der stået inaktiv eller ikke aktiv. Heroppe i profil, der kan vi se mit referencelink, som man bare kan kopiere, og så går man direkte ind på registreringssiden der, og så kan man registrere sig der. Herovre til højre, der er min downline oversigt. Første generation eller første level, det er 4 personer. Anden generation, anden level, det er 6. Tredje level, det er 6. Og fjerde, femte og sjette level, det har ingen endnu. Men det kommer. Det arbejder vi på. Så hernede, der kan vi så se, jeg har 224 pakker. Og det her, det er medlemskaber. Man har et medlemskab på hvor mange pakker man har. Altså. Det afhænger af, hvilket medlemskab man skal have for. Så når man har mellem 1 og 49, så har man det medlemskab her. Når man har mellem 50 og 199, så har man det her. Og jeg har så mellem 200 og så 399, så har jeg det her medlemskab her. Og så når jeg kommer op på 400 pakker og derover til 599, så skal jeg opgradere det her. Det er det her, de betyder. Det her, der kan se, at vi har 224.000 visninger. Jeg kan vise eller reklamere. Jeg har så ikke begyndt at bruge mine endnu, men det kommer med det på et senere tidspunkt. Så ruller vi lidt længere ned. Her kan vi se de to forskellige kontoer. Provisionskontoen her og reklamekontoen her. Det er herinde på den der provisionskonto, der går der penge ind hver halve time og hver hele time. Og ud af de penge, der går ind på den konto her, der går der 5% over på den konto her, som så man kan bruge til at betale gebyr og opgraderinger. Altså opgraderinger, for eksempel dit medlemskab, bruger jeg dem til at betale med. Og den her, der kan man vælge at få penge udbetalt. Man kan også, jeg har så valgt at genkøbe hele tiden. Lige så snart der står 52 euro eller mere, så genkøber jeg en pakke. Og man kan også bruge den til opgraderinger eller til medlemskaber, hvis man ikke har nok på den anden konto her. Men jeg synes da lige, vi skal prøve at gå ind og købe en pakke, når der står nok til at købe en pakke for, så det prøver vi lige. Så passer bliver det 225 lige om lidt. Vi prøver at gå ind og købe en pakke her, ved at trykke der. Så gør vi sådan der, så en pakke der. Og så er der forskellige muligheder for, hvordan man vil betale. Der er en manuel bankoverførsel, og så er det jo Visa-kort eller Mastercard. Bitcoin skal man også betale med, og igen den anden type betalingsform, men stadigvæk Visa og Mastercard. Og så er der selvfølgelig den her provisionskonto, hvor der står jeg penge på, så kan jeg lige så godt, så bruger jeg den. Og så kan vi se her, det er en pakke, den koster 50 euro. Og så lidt afgift, så trykker man der.
ordrene blev gennemført, så det er jo lækkerier. Så går vi lige til kontrolpanelen, nu skal vi lige vente og se, der kommer en mail her på hver. Når man har købt en pakke, så får du en mail på som bevis på det, eller hvad skal man sige, som dokumentation. Så ruller vi lige lidt ned her og ser, om det ikke passer. Ja. 225 pakker er det så nu. Og hvis vi skal lige prøve at lave et lille regnestykke, så en pakke den genererer cirka 0,35 euro om dagen. Så vi prøver lige at lave et lille regnestykke. Så 225 gange 0,35, det er lige med 78,75 euro. Så kan vi prøve at gange det med 7,4 som tak, eller som kursen er cirka. Det giver 582,75 om dagen. Og hvis vi ganger det med 30, så får du cirka per måned. Det giver 17.482,5 danske kroner. Min konto den genererer på 30 dage ved at bruge 5 minutter om dagen, eller 2,5 time om måneden. Ja, det er vel simpelthen fantastisk, synes jeg. Altså, det er i hvert fald ikke det, jeg blev sur over. Nej, det er rigtig godt, synes jeg. Så det er godt nok. Jeg er meget godt tilfreds, men der skal arbejdes på at speede det lidt op, så jeg skal prøve at anbefale det til nogle andre, eller til nogle flere. Så det er jo sådan i korte træk, hvordan det hele, eller hvordan det meste af det fungerer. Så, men jeg laver en ny video her om en måned cirka, og ser vi så, hvordan det står til. Det var det hele, jeg er i.